Det er advokaternes firma. Du har klikket det forkert. Ej, bare for sjov. Jeg er Trine. Og jeg er Mathilde. Og det der er mig, der er manden. I dag skal vi snakke om nogle ting, blandt andet. Hvad skal jeg på vores der? Så kedeligt. Ej, jeg synes faktisk, det er mega sjovt. Det er et af mine yndlingsprogrammer, når der er, at det er noget med musik at gøre. Ja, okay, det er ikke sådan, Ej, du mener ikke, du elsker X-Factor. Det er bare så nederen. Ja. Kom videre. Og selv noget. Hold. Det mente det. Nej, det er bare for sjovt, det har vi lige lavet. Ja, okay. Ja, men lad os komme videre. Vi undrer os tit over, hvorfor jeg ikke har ansigter. Men det er kig på frugterne. Kig på frugterne. Frugterne. Ja. Vi synes frugterne er så pæne. Ja. Nada, de er så grimme. Nå, altså, ja, kom videre i livet. Ja. Nå, vi skal i gang med en konkurrence. Ja. Hvad tror I kører det står for? Det står nu, man siger, at noget sport, som står med kø, prøv at gætte, hvad det kunne være. Og hvis du ved det, så bare ring ind. Der er tip. Det starter med K. Det står med kø. Ja, det kan vi jo let at se. Jamen, så tror jeg, vi er klar til dig, der ringer ind. Ja, nu skal jeg så lige se. Dubi. Ja, hej. Hej, og du har. Nu er det en igen. Okay, hun har sendt os et billede. Det er den her dame. Ups, det er måske lidt tydeligt. Jeg tror lige, vi slukker lyset, så I bedre kan se pigen. Den pæne pige. Og hvad var du så? Du hedder Maiken. Sådan. Og hvad gør du så på det her? Hvad tror jeg, det starter for, hvis du skulle finde en sport? Kampsport! Du har den store og nu tror jeg, min veninde vil lave det. Sådan. Og det som du så vinder, det er en meget flot ansigte ud af lær. Ej, og du er den heldige vinder af webshowet. Ja. Jamen det var først for webshow i dag. Det var mega sjovt, men så ser jeg tid. Vi kommer ind. Ja. Men måske næste gang får vi en lille gæst med. Det kan være, at vi sender lidt mere i dag, for der kommer nogle konkurrencer. I dag er vi jo en stor konkurrence i dag. Så vi håber, at vi ses snart igen. Altså her, ja. Webshow, my life, my rules. Ladies and gentlemen. Hey, love you. Det var meget sjovt.